Hey du der, kom her. Ved du godt, at plastik er vores næste store udfordring? Hvad mener du? Vores planet er fyldt med plastik. Der er skrald over det hele på kysterne, og det strømmer rundt i havet. Jeg tror ikke, jeg forstår, hvorfor ender plastikken i kysterne og i havene? Det er der mange grunde til. Først og fremmest så er vores rensningsanlæg ikke gearet til at opsamle mikroplastik. Der er blæst på affaldspladserne, og så kan det også blive smidt ud fra skibene ude på havet. Og det skaber sådan nogle plastiksåber ude i verdenshavene. Og nu, når vi er i gang, så kan vi lige få et lille fun fact. De 5 største plastiksåber i verdenshavene, de har faktisk et samlet areal på størrelse med Afrika. What? Hvorfor har vi ikke fundet ud af det her før nu? Det er fordi problemet det er relativt nyt for mennesker. For 150 år siden der var plastik ukendt, og i dag der bruger vi plastik til alt muligt forskelligt, så meget som muligt. For eksempel til emballage, som ikke bliver genbrugt. Og indtil videre mangler der stadig meget forskning på området. Men er det virkelig sådan et stort problem med den her havene? Ja, det gør især skade på dyrelivet. For eksempel har 80% af havskildpadderne i det nordlige Atlanterhav, de har plastik i sig. Over 600 marine arter er påvirket. Men hvad kan jeg gøre? Lige præcis, du kan blive bedre til at sortere dit affald. Ved at aflevere din vandflaske det rigtige sted, så det kan blive genbrugt. Der står for eksempel ikke navn på plastikken, så det er et fælles ansvar mellem forbrugere, industri og politikere. Men hvis du nu bare starter med at tænke dig op og gøre dit arbejde, inden du smider for eksempel din vandflaske i skraldespanden, så kan verden blive et bedre sted. Wow, det har jeg slet ikke tænkt på. Men tak. Nu vil jeg tænke i en meget mere bæredygtig retning.